Velkommen til Køreglæde for alle, bilmagasinet for alle os, som lever efter mottoet: hvorfor gå, når Guds gave til menneskeheden er et køretøj med 4 hjul. Og i dag, der skal vi kigge lidt nærmere på indretningen af bilen. Og vi starter herovre i højre side. Der har man det, som umiddelbart ligner en dametaske. Der er stort set alt det, som der også findes i en dametaske. Mobiltelefon, cigaretter, hvis man ryger i hvert fald. Alt muligt, som man ikke rigtig ved, om man får brug for. Det hedder rent faktisk et handskerum, men det er altså begrænset, hvor mange handsker jeg har set i sådan en der. Men en eller anden mærkelig årsag, så hedder det et handskerum, selvom det ligner en dametaske. De findes i flere forskellige udgaver. Der er også nogle, der kan de være heroppe, og så er de åbne. Og det er så det, man kalder for en cabriolet. Hvis vi går lidt videre, så har vi her alle tiders opfindelser. Det er en såkaldt hvilestang til højre hånd, når man er ude at køre. Og den er faktisk særdeles praktisk, især hvis man er ude at køre, og mobiltelefonen den ringer. Så skal man gå nok helt over i handskerummet, eller dametasken, når man nu vil, for at tage mobiltelefonen. Der kan jeg lige sige, at i England, der har man været meget smart. Der har man simpelthen placeret rettet over i den side, hvor handskerummet er. For det kan godt være lidt vanskeligt at få fat på mobiltelefonen, når den ringer, når den er helt derovre. Men som sagt, hvis mobiltelefonen den ringer, så kan det være praktisk, hvis man nu snakker med venstre hånd, og så kan man så hvile hånden her, højre hånd på den her holder. Det er utrolig smart. Hvis vi nu går herop, så har vi sådan en, ja hvad skal vi kalde det, en holder. Den er beregnet til, at man kan hænge terninger eller små tøjdyr. Der kan være mange forskellige ting inde i sådan en snor her. Der er også nogen, der simpelthen ikke kan holde lugten ud af sig selv. Og så kan man købe sådan noget, der hedder Wunderbaum, og de stinker, for at sige det lige ud. De stinker simpelthen, så det er ikke til at holde ud. Men der er så bare nogen, som ikke kan holde deres egen stank ud, og så vælger de at placere sådan en Wunderbaum heroppe. Hvorfor der så lige er et spejl heroppe, det ved jeg så ikke. Jeg kunne forestille mig, at det primært var til damer, der måske skulle have læbestift på, mens de kører. Jeg har i hvert fald ikke rigtig fundet ud af, hvad det skal bruges til. Hvis vi går lidt længere ned her, så har vi hjertet af det hele. Og det er det, man kalder for en autoradio. De findes i mange forskellige udgaver, men de har alle sammen det samme formål, nemlig at spille musik. Og jeg må ærligt indrømme, at jeg var en lille smule... Jo, den spiller godt nok. Jeg må indrømme, at jeg var en lille smule nervøs. Jeg har set dem, nu gav jeg selv 100 kroner for den her, men jeg har faktisk set dem helt op til 400-500 kroner. Men de har som sagt kun det ene formål, og det er at få musik ind i bilen. Dertil skal så siges, at den er købt i Polen. Jeg var på en tur dernede, det var på en markedsplads, og jeg var der en lille smule nervøs for, om den så overhovedet kunne tage danske radiostationer. Men det sagde ham manden på markedspladsen, at det var ikke noget problem, fordi den autoradio her, og alle de andre, som man havde, ja, det kom rent faktisk fra Danmark. Så og ganske rigtigt, da jeg monterede den, så kunne den også tage danske stationer. Her til sidst, så skal vi lige kigge kort på nogle forskellige instrumenter, der er her lige foran rattet. Og den der, det er en, der viser, hvor langt det er til nærmeste benzinstation. Den er faktisk utrolig praktisk. Man kan se, at der kan være 70 km, der kan være 35 km, og den røde, det er så inden for byzoner. Lige ved siden af, der har vi så sådan et speedometer, kalder man det, og der er der rent faktisk afsat sådan nogle røde mærker, og det er sådan en minimumshastighed, man skal køre med. Nu den første, det er i byen, det vil sige, at man skal være over den, for at være på den sikre side, ikke at sænke trafikken. Og det samme, når man kører på landevejen, så cirka 130, så skal man helst være over den røde streg, for ikke at sænke trafikken. Med det, så er det ved at være slut på
denne udgave af Køreglæde for alle. I næste afsnit, der skal vi kigge nærmere på, hvad der befinder sig ude under motorhjelmen. På gensyn.